overrasket. Ja, den lavede jo lige personlig rekord i går jo. Ja, det så jeg. Hvad var det, 170 eller noget? 194. Ja, det er udmærket. Er det okay? Jeg vil så sige, det er gearingen, og jeg, det er Yamato'en, jeg har de bedste, eller de højeste bedste spil med. Det er også to fede både, jo. Ja, men jeg har da også nær gjort mig umage i at lære dem at kende. Ja, man har også spillet lidt. Hvorhen kravler vi hen, mand? Altså, min er sat op til gang brawling. Men det er nok ikke så klogt. Min er bare sat op til bare at køre 26.6 på main-gunsen, og så køre den 10,6 km på secondary'en, og så fuld skrue på A. Kan du godt have AA samtidig? Hvad? Kan du godt have AA samtidig, når du har det så? Ja, men det kommer også lidt med de her skills. Nå, men jeg har en 19 skills kampagne. Jeg har sat min op til secondary, og så kan jeg ikke have så meget. Jeg ved ikke meget AA, det jeg har. Jeg har fint smæk på AA'en også. Og så har jeg så også presset den op over på 107.000 i start på B. Har du ikke lettet den der på den? På den her? Ikke endnu. Jeg håber, det ikke gjorde mig fortjent det. Det virker altså også meget godt. Jeg har det fint med dem på her. Ja, det ser. Så bare lige med det her. Du ramte det typisk. The ship is on fire. Bliver sat i lige, det er ikke så godt. Siger du? Jeg siger, at jeg nu ser det ild til mig, den der Conqueror derude der. Conqueror. Yes. Der er også mange derovre, mand. Thank you.
14.000 ejervand. All forces, capture that area. En sjov bot. Ja. Jeg synes, han kravler ind bagved igen, den Conqueror der. Ja. Og fordi man lige rammer ham lidt, så stikker han bare af. Det gør ikke noget for mig, fordi han har lige sat helt til. Det er lige svin. Ja, ja. Kommer bare ud i vejen til helvede herude, man er jo sindssygt, der er mange. Ja. De er pakket, for det er lidt om. The enemy team has taken the lead. Nej. Ship is on fire. Oh, I have an insult. In the face. Men lige med, så bliver vi jo angrebet fra siden af, ja, okay, lige. Ja. Hold kæft, der er meget arbejde, han lærte ikke noget først. Du er død. Hvad? Åh, jeg troede, du var død. Nej. Nej. Bor lige ud, eller skal vi... Ja, det kan vi næsten lige godt. Nu har vi kursen, har vi ikke det? Ja. Team has taken the lead.
der var en sæt den på en kurveste. Kan du have en motor? Der var en vejvand. Han har også været på døren, mig. Han forstår det ikke. Du har sat sig nemme af os, mand. Bliver bombet. Ikke god. Hvor er det træt af den konkurrer der? Ja. Ej, hvor er han ikke død, du? Det er jeg lige om lidt. Tror jeg sgu. Det er også da. Så bliver vi sådan her. Så lad os komme ud. Ja, ja. Jeg bliver torpederet, den der, de der fly der. Så rykker jeg fremad nu. Åh, det er ikke meget liv på her. Jo, det er et skidt sted, det fungerer bare alle sammen. Jeg overlever det sgu nok ikke. Kommer vi ikke for langt ud der? Ja. Rufus og Montana er i 1,8 km jagten efter herinde. Ja. User joined your channel. Hej du. Hallo. Du er ikke en kritik. Det der er, jeg skrev. Kritik? Du vil med og måske lige smine det. Nå, to sekunder. Jeg skal lige stoppe min spil, hvis du skal snakke med. Ej, jamen, så vender vi bare til at færdig. Nå, det kan bare slå den bare. Men det var fordi, så, på dagen måske, fordi der er flere, der har glemt det, ikke? Altså, selvom jeg var herinde og meldte mig til det hele, det ved jeg godt. Men der sker kraftigt med så meget, du ved, så får man sgu da... Hold kæft, det er sgu i aften, ikke? Og så måske på dagen lige som jeg husker... I aften, gutter, eller et eller andet, ikke? Jo, men så bliver det bare lidt meget arbejde for mig at skulle... Det ved jeg godt. Og holde jer op til det hele tiden. Men og Paxi har jeg også glemt det, kunne jeg sige. Da vi sad tre. Jeg har også siddet og spillet i går over med dem i løbet af dagen over flere gange, og jeg har også glemt det. Ja, men det var flere, der havde, tror jeg.